Målgruppe. Vores målgruppe er en moderne familie. En familie, som har travlt i hverdagen med arbejde og børn. Vinholderen skal derfor være et design, som skal være praktisk, og et design, som børn ikke vil kunne komme til skade ved. Vi har derfor lagt stor vægt på, at det skal være et børnevenligt design, fordi det primært er børnefamilier, som er vores målgruppe. Men samtidig med, at det er børnevenligt, kan vinskabet også blive brugt som et skab til alle andre slags mennesker. Krav og ønsker. Smart, praktisk og stilrent var de 3 ord, som vi hovedmæssigt gik ud fra, men samtidig ville vi også gerne have, at skabet blev et børnevenligt skab. Vores ønske var, at vinholderen skulle indeholde mindst 6 vin og ikke fylde så meget, at det blev en ting, man skulle døje med. Her kan I se vores kravspecifikation, som vi lavede over de 9 skitser. Den bærende idé. Vores bærende idé var at skabe en vinholder, som både var praktisk anlagt, men også et flot design, som ville kunne stå i de fleste hjem. Det skulle være et vinskab, som de fleste generationer ville kunne have i deres hjem, men efterfølgende har vi dog mest lagt vægt på, at det er de 30-50-årige, som vi vil sælge varen til. Materialer. Vi valgte af vores materiale til at bygge skabet i var i træ, fordi vi synes det var det letteste og det billigste. Vores låge er i glas, så man kan se ind i vinen, som gør det mere overskueligt. Design og form. Vinen skal ligge ned, fordi proppen udtørrer, og proppen vil derfor skrumpe. På den måde vil der derfor være den mulighed, at der vil komme luft ind i flasken, og vinen vil derfor komme til at smage de ting, der er omkring vinen. Vi valgte at skabet skulle være firkantet, fordi det gør det mere enkelt, som vi også har lagt stor vægt på. Funktion. Der er i skabet indbygget en køler, som vinen får en passende temperatur på 12 grader. Der kan være op til 6 vinflasker øverst i skabet, men med den smarte funktion kan der også være papvin nederst i skabet. Der er plads til, at der kan stå en vinkøler med en hvidvin i, så hvidvinen har en passende temperatur, når den bliver sat ud på bordet. Ændringer. Vi har valgt at lave om på vores design inde i kassen, fordi vi valgte alle at lægge pladerne ned, fordi vi synes det var smartere og så flottere ud. Men betød samtidig, at der ikke var plads til så mange vinflasker, som det ville have været på den anden måde. Ting vi ikke nåede. Selvom vi arbejdede hårdt, var det desværre et par ting, som vi ikke nåede. Men nogle ting, som vi meget gerne vil have med i vores vinholder. Vi vil gerne have, at der kommer en køler ind i vinskabet, så vinen får den passende temperatur. Vores ønske er, at skabet bliver farvet, så den bliver sort eller hvid, så køberen selv kan bestemme, hvilken farve han ønsker den i. Lågen skal kunne lukke i af sig selv, og der skal være magneter, så lågen forbliver lukket, når man ønsker det. I den rigtige udgave ønsker vi også, at plexiglasset bliver byttet ud med glas. Hvorfor man skal købe vores produkt? Man skal købe vores produkt, fordi det er billigt, fordi det er lavet af materialer, som ikke er dyre og ikke skal bruges lang tid på at lave. Det er et fleksibelt skab, som vinen kan opbevares i, fordi den både kan hænges op på væggen, men samtidig kan stå på et bord eller på gulvet. Skabet kan stå inde i de fleste rum og passer derfor til enhver familie. Overordnet er skabet en smart, praktisk og stilren design.